Hej og velkommen til det første afsnit af MC-eventyr her i 2014. Vi er i gang med den 6. sæson, og det er stadigvæk rimelig koldt udenfor. Der er sne. Det er 1. februar i dag, og Allan og jeg er taget til messe i Fredericia til Forever Two Wheels Motorcycle Day. Det bliver rigtig fedt at kigge på nogle motorcykler, noget tøj, og nogle klubber og noget udstyr. Det bliver rigtig fedt. Der er jo ikke mange messer tilbage i Danmark generelt, så det der er, det er jo bare med at få det hele med. Så vi er lidt spændt på at se, hvorfor folk de er taget ud her i dag, og om folk de synes, at der er nok af de her arrangementer her. Så velkommen til! Jamen, jeg står jo så her med selveste herr Lauge Jensen, og tak fordi vi lige måtte snakke med dig. Du skal være velkommen. Altså, vi har jo set dine cykler i nogle år nu, ja. Men vi har jo aldrig snakket med dig. Nej. Og jeg kunne godt tænke mig at vide lidt om, hvordan fanden er du kommet på det her med at sige, Danmark har ikke nogen motorcykelproducent mere. Vi vil gerne lave nogle motorcykler. Eller du vil gerne lave nogle motorcykler. Hvordan fanden kom du på det? Det startede ved, at jeg begyndte... jeg kan godt lide at læse direktiver. Og så begyndte jeg at grave lidt i, hvad lovgivningen egentlig siger. Og der er rigtig, rigtig mange motorcykler, der er bygget rigtig flot og lækkert, men er pisse ulovlige. Og det resulterer i, at mange kunder, som kører på en motorcykel, hvis der sker en skade forsikringsmæssigt, at så forsikringen de siger, at det er ikke den motorcykel, vi har dækket, og så får man ingen erstatning. Og det begyndte jeg at arbejde en lille smule i, og fandt ud af, eller snakke med Færdselsstyrelsen om, hvad jeg så skulle gøre. Og den eneste løsning, det var at blive producent. Ja. Og det har der ikke været nogen af siden 1959, da Nimbus lukkede. Nej, lige præcis. Så jeg gik i gang med det. Hvis jeg vidste, hvor omstændigt det havde været, så havde jeg ikke gjort det. Okay. Hver eneste Lauge Jensen motorcykel er 10.000 sider godkendelse på hver enkelt motorcykel. Hold da kæft. Det har taget 8 år at få den godkendt. Og vi har nu, som den eneste i verden, en worldwide manufacturer lige på en godkendt custom bygget motorcykel. Det vil sige, at vi har lov til at bygge en motorcykel op til 1.000 forskellige kombinationsmuligheder, så vi kan bygge din drøm. Okay. Det eneste, vi ikke må ændre på, det er indmaden i motoren på grund af forureningsnormen, så er det akselafstanden og 18 tommer hjul i højden. Alt andet kan vi ændre til kundens ønsker. Så det vil sige, at der er faktisk ikke nogen faste modeller. Alt er custom. Vi bygger ikke to ens modeller. Nej. Det gør vi ikke. Alt er custom, ud fra hvad kunden gerne vil have. Det kan være, at du bare vil have en lille smule, men det kan også være, at du vil have bygget helt om. Og ja. Det gør vi individuelt til hver enkelt person. Nu siger du, at du har været meget interesseret i de her direktiver og har studeret det nøje og sådan noget. Men hvad er din baggrund så for design? For du har jo faktisk designet cyklerne selv også. Og stort set startet op fra scratch. Hvordan har du kompetencerne til det? Det ved jeg ikke. Nej. Jeg har 90% af, hvad du ser i dag, det er noget, jeg selv har designet og udviklet. Motoren er det nye, vi lige har lavet nu. Jeg har lavet i samarbejde med SAS over i USA. Vi har skiftet motorleverandør. Den motor, som der er på den her cykel, er en, som jeg har udviklet sammen med SAS. Og vi er den første og eneste i verden nu, der har lavet Euro 4, den nye forureningsnorm, som først kommer og træder i kraft i 2016. Ja. Har du arbejdet med motor og sådan noget før? Er du ingeniør eller mekaniker, eller hvordan kommer det ind i billedet? Jeg har arbejdet som entreprenørmaskinmekaniker inden for mobilkraner. Ja. Og ellers så har jeg bare været en nørd. Så når de andre de har været ude og drikke bajer og kigge på damer, så har jeg læst direktiver og rodet i motoren. Ja. Jeg byggede min første motorcykel, da jeg var 16. Hold op. Så, og så er det ellers bare selvlært. Hvor ligger vi hen i prisskalaen? For sådan en som den, vi ser her nu, det her det er jo et pragteksemplar. Så det, jeg kan forestille mig, det er nok ikke det billigste, man kan starte på. Men hvad koster sådan en Svend her? Den er jo ret flot. Vores motorcykler starter fra ca. 420.000 på danske plader. Ja. Og så ellers op efter. Ja. Hvis du nu kigger på fremtiden, hvor er du så om 10 år? Vores mål er, at vi om 3-5 år laver mellem 300 og 500 motorcykler om året. Okay. Og om 10 år, hvad målet er der? Det ved jeg ikke. Mit mål er, at... jeg kan rigtig, rigtig godt lide at udvikle mekanik og design, så mit mål er at kan bruge min tid og energi på det. Ja. Tusind tak skal du have, fordi vi må snakke med dig. Det var så lidt. Og held og lykke fremover. Tak. Fedt. Så skal vi bare ud og prøve den. Det bliver ikke i dag. Hvad, Allan, tænker du på at skifte cyklen ud, eller hvad? Jamen, jeg har jo sådan en lille forkærlighed på sådan gamle veteran motorcykler og knallere og sådan, så det er jo sjovt at se sådan noget gammelt noget, synes jeg. Og så også bare designet dengang. Jeg elsker design fra 30'erne, 50'erne, 60'erne. Det er som om, at de kunne et eller andet designmæssigt dengang. Altså. Og jeg ved, at jeg har faktisk min farmors gamle SCO stående i min fars
baghus. Det kunne godt være spændende at se, om man kunne få den til at køre igen, og den har stået stille i, jeg ved ikke, 20 år eller noget. Det er i hvert fald rigtig, rigtig spændende at se på. Ja, Kenneth, så stødte vi lige ind i hinanden her til messen her. Det gjorde vi. Hvorfor er du taget herop? Jamen det er... Alt efter, hvor du kommer fra? Ja, det er faktisk ned. Jeg kommer fra Horsens af. Ja, okay. Og jamen, det er for at kigge på motorcykler. Ja. Fordi jeg starter kort nu her til foråret, og jeg skal ud og finde ud af, hvad jeg skal have. Ja. Og hvordan er du kommet i tanke om, at nu vil du altså ud og køre motorcykel? Jamen, det er jo selvfølgelig noget, der har ligget og brændt i lang tid. Altså lige siden man var knægt og køre på sin første knallert, ikke også? Så. Og så har jeg egentlig altid troet, at det var vildt dyrt at have motorcykel. Fordi det er sådan en myte, der går. Ja. Og så kom jeg til at snakke med min forsikringsmand. Og så var det faktisk ikke så galt alligevel. Nej. Og så går man ind og kigger på YouTube og finder ud af, hvad er det for noget. Og ja, så finder man jo, ja, MC-eventyr. Oh, og det er fedt. Det er kæft, hvor det er fedt. Altså, det er jo ren hygge. Det er lige præcis det, jeg gerne vil. Ud og ligge og køre på de små veje. Ud og finde naturen. Ud og se, hvad der foregår ude i landskabet. Ligesom I gør det. Det er fedt. Ja. Og er det, du er draget af? Det er ikke sådan, at du er medlem af en bande, hvor I simpelthen bare skal køre på Harley Davidson? Overhovedet bare... ikke. Jeg er totalt grønt. Ja. Jeg har siddet på en motorcykel, men jeg har aldrig startet den. Altså. Nej, det er helt fra square one. Har du så tænkt lidt på, hvad for en cykel du kunne tænke dig? Ja. Der er du jo selv lidt medskyldig der. Fordi du bliver ved med at sige, at må jeg anbefale en ER6. Ja, skyldig. Og den kiggede jeg sgu meget efter. Det må jeg sige. Jeg synes, det er en mega fed cykel. Ja. Altså, det kan jeg jo kun give dig ret i. Jeg vil sige, det har jo været min trovæbner i 3 år. Det er jo det. Jeg vil sige, det er, der går man ikke galt i byen. Men kan du prøve at fortælle mig en gang, de her messer her, der er jo ikke så mange af dem i Danmark mere. Det her, det er vel næsten noget af det eneste, der er tilbage. Jeg ved det faktisk ikke, fordi det var helt tilfældigt. Jeg var inde hos vores lokale motorcykelforhandler oppe i Horsens, Honda-forhandleren. Og så anbefalede hun, stak mig lige en flyer. Du skal ned og kigge her i weekenden. Ja, det bliver jeg så nødt til. Ja. Der var ikke så meget at gøre, jo. Det er fedt at se i hvert fald, at der er så meget her. Der er jo rimelig mange mennesker, og der er rimelig mange stande rundt omkring. Men det er fedt. Det er fedt miljø at komme ind i det her. Det er helt vildt, og jeg er fuldstændig grønt, ikke også? Altså, som sagt, det er første messe, jeg er på her. For at finde ud af, hvad fanden det er, jeg vil, og hvad man skal, og hvad skal man have, og hvad skal man ikke have. Og en ting, jeg synes, man også er blevet overrasket over med gennem årene, det er, at motorcyklister er jo rigtig mange forskellige typer. Der er jo alt lige fra de der hardcore mekanikere, som bygger hele lortet selv, til sådan nogen som mig, som ikke kan bygge noget som helst, som bare kan fylde olie på og vaske den. og det er fedt, at der er plads til alle. Ja, det er super. Det er åbent for alle. Jeg kan godt lide det der, at jeg er inden for MC-kredse, at vi skulle alle sammen. Altså, hvis du bare har en cykel, så er du egentlig med i klubben. Ja, lige præcis. Så er vi kammerater alle sammen. Ja. Det synes jeg er mega fedt. Og når du nu får kørekort en gang her, tror du, kan du forestille dig, at du måske smitter nogen i din vennekreds, som så også får lyst til at få cykel? Jamen, det har jeg faktisk allerede gjort, fordi jeg kommer til at nævne ude på arbejde, og straks så var der en kollega, som siger, så tager vi kortet sammen. Sådan. Så det gør vi. Ej, hvor er det fedt. Og han smittede så hans bror, så han tager også med. Så vi er 3, der starter samtidig. Nå, okay, jamen der kan man bare se. Så det spreder sig. Ja, det gør det. Det er fedt. Fedt. Kenneth, meget held og lykke med dit kort. Tak skal du have. Og med dit valg af motorcykel. Jeg håber selvfølgelig, at du køber en ER6, det skal jeg jo sige. Ja, så, det bliver spændende at se. Det bliver lidt spændende at se. Du må lige holde os up to date. Det skal jeg gøre. Fedt. Tak skal du have. Selv tak. Ja, jeg hedder Ole. Jeg er fra Odense. Jeg kører i en MC-klub, der hedder Sjakke, og deltager hver år til MC-festivalens armrest. Ja, nogle gange er jeg heldig, nogle gange er jeg ikke så heldig, men så er jeg lige herovre og kigge i dag, om der er nogle interessante ting, jeg måske skulle køre med hjem. Nu når man ikke har konen med, kan man godt bruge lidt penge. Hvorfor er I så kommet her i dag? Hvad er det, I håber på at se her? Ja, men altså, det er jo igen, det er grå vejr udenfor, vi skal have tid til at gå ud og se noget motorcykel. Ja. Og det er, hvad er det, 5. gang, 6. gang, vi er heroppe nu. Så det bliver jo større og større for år. Kigge lidt nærmere, jo. Ja, det er jo der. Det skal op med, jo. Nej, jeg være nogle pæne navne op. Ja. Og det er også lidt svært nu, når det er sne udenfor. Sådan man går jo og er sådan helt, jeg skal ud og køre snart, mand. Det er nok. Så er det fedt lige at få dulme næverne lidt her, ikke? Det er ligesom at komme herop. Ja, egentlig ikke. Eller hvad? Nej, jeg har ingen motorcykel, så det er... Nå, okay. Jamen, så kan du kigge på damerne i stedet. Ej, men jeg kører lidt om min lillebror. Ja. Hvad kører du? Jeg kører BMW, sådan en R1150 RT'er med sidebånd. Ja.
vi gik hen og gik hen, det var jo selv med til at lave. Vi fik en lille en for 3 år siden, og så blev vi enige om, at det ville vi ikke stoppe vores motorcykelliv med, så købte vi en sidevogn og monterer det. Ja. Så det er det, vi kører med i dag. Så har I en lille med i sidevognen? Vi har en lille med i sidevognen. Han var med første gang, da han var 6 måneder, så han er flasket op med. Sådan. Og han er med, jamen, han er med alt. Vi var i Ungarn sidste sommer. Ja. Der tog vi en dernede, hvor han var med i Sivon. Det går bare super. Hvor gammel er han nu? Han er 3 år nu. Sådan. Så det er han super. Elsker bare, når han skal ud og køre. Fuldstændig vildt. Det er hans alder, han sætter. Du henter de børn, her, det er et hit. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Alle de andre, de står der. Fuldstændig. Med åbne øjne. Jo, så det er sgu dejligt. Fedt. Jamen, I må jo have en rigtig god messe. Tak lige meget, og fortsat, hvor I kom fra. I hvert fald. Jo, tak. Det er godt. Det her, det er jo en Moto Guzzi, og jeg så lige, at der står Norge. Norge 1200 på den, så det kunne være, det var scenen, man skulle have, når man skulle køre Norge-tur, som Christian og jeg nu har gjort. Specielt god til at køre i Norge. Spændende. Nå, Allan, så er vi kommet hjem efter Motorcycle Day i Fredericia. Ja, yeah, Motorcycle Day. Simpelthen. Det er noget, man kan anbefale. Ja, det var faktisk rigtig hyggeligt. Og det var jo stumper. Og det var custom, og det var nye cykler. Grej. Ja. Teltudstyr. Ja. Alverdens ting. Hvad motorcykel er det? Begærer. Ja. Og det var lidt sjovt at se det der med, at folk de repræsenter. Fuldstændig, altså, de har deres veste på for klubberne, og de har deres Honda-jakker og Yamaha-jakker og sådan noget på. Folk de giver bare op i deres motorcykeltøj, selvom der bare ligger 10 cm sne udenfor. Ja. Det er så lidt skægt. Det er jo noget deprimerende, når man kommer ud i trafikken og ser, hvordan vejret ser ud, men det glemmer man for en stund, når man kommer ind til sådan en motorcykelmesse. Det må man sige. Så kan man virkelig sådan begynde at fornemme, at der er stadigvæk en motorcykelånd i live, og man glæder sig til, det bliver forår, og motorcykelsæsonen starter. Ja, og så mødte vi jo også nogle nye mennesker, som kunne fortælle os om andre messer, man kan tage til. Der er blandt andet noget, der hedder Motorradtage i Hamburg, Tyskland, som også kunne være helt fantastisk. Så det kan man jo overveje, om man skulle tage derned. Yeah. Ja. Men vi har jo aldrig været til det her arrangement før, og det er jo 16. gang, vi har holdt, så det er egentlig utroligt, vi har misset det hver gang. Ja. Yeah. Men nu ved vi, hvad det er. Det var jo 2 store haller, så der er jo masser at se på i forhold til nogle af de andre arrangementer, vi har været til. Altså, vi var til Biler i Bella, hvor der var simpelthen så lidt motorcyklisme repræsenteret, at det var næsten lidt deprimerende. Ja, det var det godt nok. Men her, der er der i hvert fald motorcykel for alle pengene, kan man sige. Mm. Og det er jo også, der er jo ikke så meget messehalløj i Danmark mere, fordi at importørerne har trukket sig tilbage og har ikke råd til at lave de her messer mere og sådan noget der. Det er jo lidt ærgerligt. Men til gengæld, så er der jo stadigvæk nogen, der støtter op om de her arrangementer og fortsat holder dem. Og det er jo kun fedt for sådan nogen som os, at vi kan komme og se, hvad de har at byde på. Ja. Så, men hvis I har nogle tips derude til andre messer, man kan tage til, som vi ikke kender til eller har dækket, så må I jo endelig sige til. Så hører vi gerne om det. Meget gerne. Mm. Så tak for denne gang. Tak fordi vi følger med os. Ja, nu er sæsonen 2014 startet i gang. Vores 6. sæson. Ja, dejligt. Det er fedt. Vi ses.